Hej, og velkommen til Coolidge Brothers serveren. Ja, der skete så masser i går siden, jeg loggede af. Jeg havde skaffet mig nogle ting. Jeg havde et lille dirt hus, hvilket jeg også lige kommer ind på lidt senere. Så mødte jeg faktisk også en, og jeg skulle finde sted til ham. Han skulle bo i mit dirt hus, jeg skulle så finde sted til ham. Han døde så en creeper, jeg prøvede så at advare ham, det nåede så ikke i chatten. Den døde altså ikke at advare ham, så det var, ja, så døde han. Jeg skulle tage hans ting, tog hans ting, så lige der var kommet, lige derover, hvor man næsten er her, hvor man ikke er blevet dræbt. Så kommer der en med diamond rustning og diamond svær og bare mig ned. Så det var måske ikke lige det godt bedste. Men i hvert fald, jeg har faktisk ikke set Mikkel herinde på noget tidspunkt endnu. Og der er folk, der sidder og reklamerer for det, så... Nå, det er måske ikke lige det bedste. Ikke creeper. Hvordan kunne jeg bruge mit liv i det der? Det er Herobrine! Nå, men i hvert fald. Jeg skal spille lidt mere. Det her bliver bare lidt bare kigge. Og... Ja, bare... Se hvad man finder af ting og sager. Hjælp! Jeg skal skrive noget chat. Jeg overvejer at få noget mad af en art. Det skulle da være vigtigt, det er ikke vigtigt. Jeg har læst reglerne. Fordi så er man en god en. Kiwis, de er meget nemme og billige, og de... Ja. Spis. Hvad der? The account. Ja. Jeg laver sådan en masse ting hernede, men det er jo bare det vigtigste. De går til mig, eller eller no. Hvad kan man finde dem? Jeg spørger lige. Hvor kan man købe mad? Man kan købe det, det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Okay, man kan købe det ved stop. Hvor er der nu stop henne? Ja, jeg kan man i hvert fald ikke komme længere. Nå, men nu er jeg i hvert fald spurgt. Ja, så stop. GG. Så jeg har lige et en cookie, sådan der. Jeg kan bare lægge et færdigt. Sådan der. Jeg begynder at blive morgen. Halle juli. Et eller andet. Jeg har fået at vide, der skulle være et eller andet lag. Der skulle være noget lag, det har mærket lidt. Min computer muligvis lidt overbelastet. Jeg tror lige, at vi lukker nogle programmer ned. Ja, det var til noget skoleting. Ikke mere end det. Hvordan kommer man ud? Hvordan kommer man ud? Jeg vil ud. Jeg tror da helt klart, at jeg vil gå ind på den der hjemmeside, så prøve at få en server op at stå. Det skulle da mega sjovt. Hvorfor er det? Godt lige se aben, man må bare ikke komme ned. Se aben. Giv aben. Så er det som jeg slår, men jeg vil ikke slå. Det er Coolidge Brothers serveren, det er flot, la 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 la. Der er sgu noget hernede. Der er sgu noget hernede. Der er sgu noget hernede. Kan man ikke smide terræn her? Nej, kan man nok bare lige.
Au, for Christ, ey! Au! Muss ich einfach jetzt noch einen Kugel machen. Don't even prøv lige at komme tilbage til spawn, fordi jeg gider ikke lige være i hans fængsel. Begynder bare at slå på mig. Så, hallo. Kom nu. Nej, hvorfor? Fuck's sake. Nå, det er allerede fuck det her, man. Kom nu! Nu! Hvad er det, der? Nu er jeg klar med, at han er her. Hvor er han? I'm friendly. Det var ikke grunden til at slå dig, man. Fuck. Nu det er ikke. Det var han. Prøv at svømme i lave. Holy fuck, man. Så dør han. Så dør han. Prøv at svømme af. Så går det bare ud. Lord noobs, man. Så går det bare ud. Nå, nu mister jeg mine cookies. Nå. 150. Og den. Jeg får min penge. Ja. Pisse af til dem. Nu løber jeg bare ned og smadrer af dem. Langgrib. Au. Au. For helvede. Prøv herover. Bitch. Bitch, bitch, bitch. Nu er jeg stoppet. Ja. Let me get out of here. Der er en creeper der. Nej, jeg skal ikke ned til creeperen. Tak. Creeperen, creeperen. Jeg er ikke tilladt til at bruge det her terræn. Nej, jeg er ikke. Det er ballon her, mand. Nej. Der står griefing. Freaking tilladt, mand. Ikke? Det er jo ikke engang grief. GG. Ja. Videoen stopper. Jeg tror, jeg vil stoppe videoen af. Hvad? Ja. Get ready. Nå. Der er to pile her, mand. Jeg kan bruge det bestemt. Det er for et mærkeligt hus. Bare grief det. Nej, okay. Nå, der. Jeg vil slutte videoen af her. Tusind tak fordi I så med. I må gerne give videoen et like, hvis I det synes om den. Og nu kommer ham der. Luben der. Eller nu kommer ham der igen. Ja, nu dør jeg. Ses næste gang, hvis jeg i hvert fald overlever det her. Så, oh my god.
Han er diamantrustning.